nogle ting til. Blandt andet skal de enkelte ledelser sætte ordentligt ind med det her. Og når jeg siger sætte ind, så handler det om, at det skal man ville det her. Man skal sørge for, at kvinderne også bliver uddannet hele vejen rundt i virksomheden, og ikke får lov til blot at blive på samme post, men virkeligheden kommer hele vejen rundt, så man bliver i stand til at tage de allerøverste ledelsesjobs. Så skal man selvfølgelig også sætte ind i forhold til, hvordan kulturen er, når det gælder om at afholde forældreorloven. Fordi hvis man har en kultur, der handler om, at her har vi en forventning om, det primært er mor, der tager orloven, jamen så får vi jo ikke den her mere ligelige fordeling af barslen. Og det har både fædre og mødre og virksomheder, og så sandelig også familier godt af. Jamen altså, hvad skal der til? Altså, vi tror jo på, at hvis vi skal have flere kvinder i ledelse, så skal vi sætte ind på hjemmefronten. I dag der er danske virksomheder jo rigtig, rigtig dygtige at skabe den fornødne fleksibilitet faktisk på arbejdspladsen. Men vi er også nødt til som samfund at kigge på hjemmefronten. Der halter vi jo håbløst bagefter. Som samfund har vi jo ikke tradition for at have et stærkt servicemarked for hjemmeservice. Og der behøver vi jo som sagt bare at kigge over sundet, eller søen, alt afhængig af hvor man står. Sverige har faktisk været rigtig dygtige. De har opbygget et servicemarked, hvor der er 20.000 arbejdspladser, som servicerer de her familier i Sverige. Og det er jo klart, at det baner jo vejen for dobbeltkarriere. Og det at kunne bane vejen for, at familierne kan lave dobbeltkarriere, det er jo det samme som at sige, jamen så kan vi også samtidig realisere det kæmpe ligestillingspotentiale, som der alt andet lige ligger og venter på, at vi gør noget ved i Danmark. Jeg er sikker på, at noget af det, der er vigtigt for at få flere kvinder i ledelse, det er, at man på arbejdspladserne i virksomhederne har en kultur, der er åben over for de talenter, der findes, at man er opmærksom på dem, og jeg tror ikke på, at man kan blive topleder, hvis man skal hjælpes hele vejen igennem. Jeg tror, at man er nødt til at have det drive selv, men derfor kan der godt være barriere, der kan være en kultur, hvor man hvis man laver mandefællesskaber, eller man laver cykelklubber, eller den slags, som, hvor man føler sig udelukket fra. Altså jeg en forsyningsvirksomhed, som altså i min branche, hvor at direktionen skulle i indiansk svedehytte, det er jo ikke noget, der gør det muligt at have en særlig stor diversitet, fordi man sidder jo ligesom ikke det her uden tøj på af to forskellige køn. Man må være opmærksom på, at man ikke laver den slags mere eller mindre bevidste barriere. Så jeg tror, at der er en mandekultur nogle steder, hvor at mænd omgås mænd og aldrig møder kvinder, der er ligestillet. Og det tror jeg faktisk er en stor barriere. I Danmark har vi rigtig mange gode ordninger, der giver os mulighed for at komme ind i ledelser som kvinder. Vi har gode barselsordninger, vi har gode forældreorlovsordninger, som vi kan dele med vores mænd. Og vi har også nogle lovgivninger imod diskrimination osv. Vi er øvrigt begavet med at være født i et samfund, hvor mænd og kvinder har en grundindstilling om, at de er ligeværdige. Når vi så alligevel ser, at der er nogle steder i samfundet, som er mere kvindedomineret eller mere mandsdomineret, så er der jo noget, der skal gøres. Selvom kvoter måske virker som den uintelligente løsning på noget, der er et ret kompliceret problem, så er jeg ikke, ligesom jeg måske var tidligere, længere imod, at man skulle lave noget positivt tvang for at få flere kvinder ind. Den virksomhed, jeg selv er direktør i, der har vi gjort det til en dagsorden, at vi gerne vil have kvinder frem. Og det tager tid. Hvis vi for 10 år siden bare havde fået at vide, at vi skulle have 50% kvinder, eller bare 20% kvinder, fordi der er ikke nogen, der siger, at kvoter skal være ligeligt fordelt. Men hvis der var nogen, der for 10 år siden havde sagt til os, at vi skulle have x antal procent kvinder i ledelsen, så ville det have været mægtig svært for os. Men hvis de havde sagt til os, ligesom vi selv gjorde, at inden for en eller anden årrække, vil vi gerne derhen, hvor vi har lige mange kandidater at vælge imellem af kvinder og mænd, så ville vi have gjort præcis det, vi har gjort. Nemlig at sikre os, at vi udpeger og er opmærksomme på også dem, vi ellers ikke ville være opmærksomme på.